Hvad så, mand? Hvad er det, du programmer lige her? Hvad så? Tror du, så mange gange, hvad så? Jeg drømmer, hvis du bare viser mig den. Jeg skal rigtig lade den. Into the voice inside, I freed my mind, let the stars come out. If I fire through the night, yeah! Turn me out of the stars are always Vi har vi har drinks ned under, hvor man så kan lave dem. Vi har Cooper Orange, vi har Cooper Pineapple, og vi har en masse andet sjovt, man kan putte i. Så hvis I gerne vil selv lave nogle drinks, så er det ned under i køkkenet, man kan lave dem.